Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Sten Grønman, vi taber desværre 2-1 her i Farum. Hvad var det for en kamp i dine øjne? Jamen, en kamp, vi egentlig smider lidt i første halvleg. Det, vi kommer ud med, og det, vi leverer i første halvleg, det gør, at vi giver os selv rigtig dårlige forudsætninger for at få point. Synes anden halvleg, den kan vi godt være bekendt, og der viser vi lidt af det, vi står for. Men det er ikke godt nok, at der skal sådan en dårlig første halvleg til, at vi viser noget. Vi kommer meget aggressivt ud til anden halvleg for os scoret. Er det anden halvleg, vi kan tage med videre? Ja, det er det. Det anden halvleg viser trods alt, at vi godt kan, og jeg synes også, når vi spiller og gør de ting, vi skal, så er vi bedre end Nordsjælland. Men i første halvleg der var vi langt fra bedre end Nordsjælland. Så vi skal være gode over 90 minutter, og ikke kun i en halvleg. Og der venter en pokalsemifinal, og der er stadig noget at spille om, hvis man nu bliver nummer 7, der kan vi eventuelt komme i Europa. Giver det noget, at der stadig er en masse at opnå den her sæson? Jamen, vi skal selvfølgelig gå efter det. Gå efter at vinde det her kvalifikationsspil, som det vist hedder. Vi skal lige ærge os et par dage, og så skal vi op på hesten igen, og så ud og vinde en masse kampe i foråret, og tage noget med til næste sæson, så vi ikke giver os selv dårlige forudsætninger, men vi bygger videre på noget af det gode, vi trods alt har.